Faktisk i Australien var der blevet lavet en undersøgelse omkring dem, som der var ved dødsgangen. Hvad de fortrød allermest. Og de sagde alle sammen, at de har arbejdet for meget. Mm. De har arbejdet for meget. At de, det var det, de fortrød allermest, at de ikke brugte mere tid med familien og gjorde de ting, de gerne ville. Og fulgte deres hånd. Så der er jo rigtig mange mennesker, som der står ved deres sidste, lige ved at ud, ikke? Som der ikke, som der fortryder det her. Altså, fortryder de ikke bare gjorde det. Men det er jo også en svær balance, eller det er ikke en svær balance, men jo, men selvfølgelig det der med, altså en ting er jo, hvis du har et fast job, så arbejder du fra 8 til 16, og så er du bare i et rush og et run, og der sker mange ting, og du skal nå mange ting på en gang, være hjemme til børn og familie og kæreste og alt det her. Men også lige så meget, når du er selvstændig, eller du skaber en virksomhed, hvor du godt kan arbejde i et døgn, du ved, eller du ved, hele tiden er væk. Det er en sjov ting, det der, det er en sårbar ting, fordi det, altså, jeg kunne mærke den sådan med mine brødre, for eksempel. Fordi de sidste 3 år, der har det bare været meget rundt på, du ved. Jeg har været meget sammen med venner og sådan noget, og jeg har haft meget travlt med virksomheder at starte derop. Det har også været hårdt. Men jeg har en lillebrødre, jeg har 4 lillebrødre, og de er virkelig begyndt at blive teenager nu. Og det er ligesom, du ved, den der, hvor man mærker, wow, du ved, nu står jeg bare og kigger på nogle halvvoksne drenge, ja. Ja. Hvor jeg bare har været vant til, at de bare var små, ja. Og der stemmer bare, og så de begynder at gå virkelig sindssygt tøj. Ja. Der stod, begynder at gøre op, ja, præcis. Der fik jeg virkelig den der, wow, det går fandme hurtigt, det her. Ja. Så jeg kan godt følge dig i den der sådan, og jeg kan også forestille mig mange, hvis når de kæmper for noget lige pludselig en dag, så sidder de bare og tænker, du ved, for eksempel en familiemedlem, der går bort, eller kæresten, der går fra dem og tager børnene med, eller whatever der sker, sådan at en eller anden dag, så kan du sidde og kigge, nå, måske skulle jeg have været der. Ja. Så jeg kan godt forstå det. Ja. Altså, men kan man nå det hele? Men det er igen det der med, men det er det der med, det jo kommer jo an på, hvorfor nogle forventninger man sætter til sig selv, og hvilke mål man selv har, for, altså, har tænkt sig, man skal opnå, for at man ved, om man kan nå noget. Der er også nogen, der går igennem livet og bare tænker, jeg har ikke brug for det store af det ene eller det andet, og føler sig lykkelig, bare fordi, at de, altså, i det, de er i. Altså, det er jeg sikker på, at der også er mange af, der er, altså, bare fordi man har en drøm og ikke udlever den, men er det så ens betydende med, at man ikke er lykkelig? Det er det jo ikke. Det er jo, altså, det er det vel ikke? Men det er vel også den der, kan man mærke, der er noget, der river i en, eller er det bare en fed tanke? Der er tit, hvor man sådan, jeg gad jo starte en webshow, hvor jeg så lidt eller andet, bare. Ja. Men tit så kan det bare være en tanke, og andre gange så er det noget, der river i dig, hvor du mærker det, at det skal. Det er vigtigt, jeg skal. Fordi der er jo mange, altså, jeg kender mange personer, sådan, hvor de har fået sindssygt mange idéer, sådan, hvor man tænker, wow, hold da kæft, det er aldrig sket. Du ved. Ja. Men det kan også godt være, at man, du ved, har en tanke om, det kan godt være, at det er min drøm at åbne en webshop omkring at sælge neglesaks. Så har man åbnet den, så tænker man, det var ikke det. Nå, men så var der også en anden webshop, jeg godt gad, og så prøver man nogle forskellige ting, og så til sidst, så finder man måske ud af, hvad det er, man egentlig gerne vil, men man bliver nødt til at begå sig nogle tanker og nogle fejl, inden at man sådan når frem til den konklusion. Altså det er jo det, at man heller ikke ved, om det er ens drøm. Der bliver man også nødt til sådan at prøve sig det frem. Og se, hvad der er, der får en til ligesom at få det drive der. Får en til at ville arbejde for noget, når man kommer hjem fra arbejde. Altså, fordi det at forfølge en drøm, det kræver også en del planlægning. Og det kræver også en del altså ressourcer og tanker, og man skal have en del viden omkring f.eks. iværksætteri, og hvordan man pakker en backpack. Altså, der er jo mange ting, som der spiller ind, og som man skal vide fra, at man kan tage det skridt her. Man kan sgu ikke bare sige arbejdet op, og så bare tænke. Altså, man skal jo gerne lige have en plan og et mål, og have økonomi til at kunne rejse over på den anden side af jorden. Australien er ikke lige det billigste land. Plus, hvad med visa? Du ved, der er en del planlægning, så man skal nok, altså,
Men tilbage til den, du lavede i gåseøjne, der fejl. Ja. Yeah. Altså, det burde da også bare være et andet ord for, fordi det er sådan en... Ja, yeah, altså, fejl, det er måske også et hårdt. Jamen, det skal du. Du skal fejle. Det skal man igen og igen og igen, mm-hmm. Men alligevel så er det ikke noget, der er godt, mm. Kan du følge mig, mm. I folks øjne, sådan at... Hvis du laver, en stor webshop, og det lige pludselig ikke går, eller du får en anden plan, jamen det gik ikke, mm. Det fejlede. Mm. Så prøver du noget andet, det fejlede også. Mm. Så prøver du en helt tredje ting, det fejler også, og en fjerde ting, det fejler også. Mm. Så lige pludselig sidder du og kigger, okay, men jeg har lavet fire store projekter, der er det samme fejlet. Jeg er en fiasko. Mm. Men der kan man... Og der kan den femte ting så ligge, som så bliver... Mm. Men er det ikke også lidt ligesom alle de der skuespillere, man har hørt om historierne med, at... De blev først opdaget dengang, de var 35, eller du ved, de blev bare ved og ved og ved, og blev afvist og afvist, og det er jo det samme med modeller, og med, altså der er jo mange, som der virkelig bare går 100% til deres drøm, og knokler røven ud af bukserne, får den ene afvisning efter den anden, åbner den ene firma, og tænker, jamen jeg er en fiasko, altså. Men det er dem, som der bliver ved, fordi de lærer sig fejl, og de lærer af, jamen altså, okay, nu har jeg brugt så mange timer på at tænke over, hvordan at min Instagram skulle se ud i forhold til, at jeg kunne have brugt den tid på at markedsføre min hjemmeside, sådan at den bliver mere SEO-optimeret. Mm. Du ved, man finder ud af, hvorfor nogle ting, man skal prioritere, og få det gjort i den rigtige rækkefølge for at... Altså, og det er jo en proces, og især når man er iværksætter og lige startet, så er det jo lige de ting, man lige skal sådan have. Mm. Fordi jeg kender også mange grafikere, som der har opstartet en virksomhed, men deres hjemmeside, den er ikke engang på plads, men de har simpelthen bare fået så mange kunder igennem deres netværk, jamen, og ikke har brug for rejser, det. Ja. Forskellige rejser ind til målet. Ja. Men det er det der, når vi ved, sådan at skuespiller alle dem her, når vi ved, at de fejlede gang på gang på gang, og så lige så fik de bare succes. Mm. Hvorfor tror du så, at der er den her fejlkultur i Danmark, sådan at det er ikke okay-agtigt, du ved? Jeg føler ikke, at du bliver rost, når nu at du... Jeg ved sådan, hvad er det, jeg mener i USA, sådan at hvis du går konkurs, så fejrer de det, du ved. Så er du god. Ja, rigtigt. Jamen, fordi så har du sådan en, du ved, ikke at du er god, ikke at sådan, han er dygtig, han der, ham skal du have med. Ja. Men sådan, at det ikke... Hvis du går konkurs, og så bliver ved, så er der noget i dig, du ved. Så har du noget styrke, og så kan du blive ved. Mm. Hvor det er, hvis du går på en kurs, så er du bare en kæmpe idiot, ved. Men sådan, der tror de lidt mere på dig, du ved. Der er det sådan en, okay, bliv ved-agtig. Der føler jeg sådan... Jamen, det er faktisk meget spændende, altså, fordi det har egentlig ikke... Men det går, jeg tror også, at det ikke kun noget, man selv bilder sig ind, at folk de tænker sådan, ej, hun har fejlet. Jo, det er det, men men, det er, men i realiteten, så tror jeg ikke, folk de tænker sådan. Altså, jeg tror ikke, folk de vil tænke på mig, siger, okay, Katrine, du kom tilbage efter 5 dage, og så er den hold kæft en failure. Jeg tror, de tænker, fedt, du tog chancen. Mm, klar. Altså, så jeg tror selv, at det er en selv, det er i ens eget hoved, at man tænker, jamen, så kommer hele verden bare til at dømme mig, og tænke, at hvad jeg har. Men de fleste, de tænker jo så meget på sig selv, at de har jo, altså, de burde i hvert fald tænke mere på sig selv, i forhold til at bekymre sig om, hvad andre de tænker. Men når vi så går tilbage til den her med at have en drøm, men der er mange, der er bange for at gå for den her drøm, fordi de er bange for at fejle. Mm-hmm. Kan du følge over ved Hansen? Hvordan kan den ligge der, du ved? Ja. Det er i orden. Mm-hmm. Ja. Jeg forstår ikke den der... Altså jeg kan da godt mærke sådan nogle gange, at det er måske lidt grænseoverskridende det her. Men jeg ved også, at det er en proces, mm-hmm. at man skal fejle, og du skal fejle en masse, før du endelig når et mål. Altså, det har sin vej derhen. Yeah. Men man er bange for at fejle, eller man er bange for, at det går galt, eller man er bange for et eller andet. Mm. Hvorfor tror du, det er sådan? Hvad er din holdning til det sådan? Hvorfor tror du, at man har svært ved at tage skridtet? Du ved, hvad var der sket, hvis nu at du ikke tog den på den her rejse nu? Hvad skulle der sådan til for, at du tænkte, okay, men det tør jeg ikke, du ved. Du har taget skridtet, du har sagt, men det gør jeg. Hvor der er mange, der måske har en drøm som dig, men de tør ikke, fordi de er bange for, hvad der kommer til at ske. De er bange for, at det går galt. Jamen, altså jeg vil sige, at måden jeg kom hertil, som er den, jeg vil komme ud med senere, det var jo i bund og grund også meget noget omkring noget selvrealisering. Mm.
og at finde ud af, hvad er det overhovedet, jeg gerne vil. For jeg, altså, det kan godt være, at man tænker, at jeg, altså, det er jo, der er også mange, der ikke ved, hvad deres drømme er. Altså, de ved jo igen det der med, de ved ikke, hvordan man skal komme over på den der side. Men jeg tror, at så snart, at man ved, hvad det er, man vil, og man føler sig inspireret og motiveret til det, så tror jeg, at man, altså, så skal man jo bare have selvtillid nok til at sige, fuck det, jeg gør det. Men hvad der skal, altså, den er sandt svær, hvad der skal til, og altså, jeg prøver på at smide nogle quotes op, som også er sådan lidt okay. Holy Katrine, der, ikke også, du har da godt nok fundet guruen, der er på Instagram, som smider quotes op for hver andet billede. men det er også, lad os gå en helt anden vej, sådan, hvorfor må man ikke dele det, du ved, sådan, hvis du deler 20 citater, hvor du siger, bare gå for det, og hvad skal der, du ved, alt det her. Jamen, du ved, men netop det der, altså, hvorfor skulle det være negativt, er der, du ved, der er sikkert nogen, som tænker, ja, jeg slap af, du ved, men... Jamen, jeg tænker, at jeg har fået nogen unfollowers, det ved jeg ikke, men jeg har ikke lagt mærke til det. Men det er da kun positive ting, der spreder ud, sådan... Ja, altså, grunden til, at jeg gør det, det er, fordi jeg bare gerne vil skabe gode vibes for folk til at... det var det, der inspirerede mig til at gøre det. Altså, jeg følger på Instagram mange af sådan nogen, som der motiverer og gøre sådan, at man får lyst til at følge sin drøm. Og det var også det, som der fik mig til at tænke, jamen hvorfor skal jeg ikke også sprede mit budskab? Altså hvorfor skal jeg ikke også motivere andre? Og så kan det godt være, at der er nogen, der tænker, jamen Katrine, altså, skulle du ikke lige janteloven, ikke også? Den spiller altså også lidt ind over, at du skal sgu ikke tro, du er noget. Altså den her guru, du har skabt. Men der handler det sgu også bare om at sige, jamen ved du hvad? Så unfollow, altså. Hvor herre sig Gud, jeg har et budskab, og jeg ved, hvad jeg gerne vil, og jeg vil gerne inspirere andre til ligesom at følge deres drøm. Så hvorfor skulle jeg lade mig stoppe, bare fordi at andre der er på... Jeg ved ikke engang, hvorfor andre de skulle have det træls over det. Det er jo ikke, fordi jeg gør nogen ondt, altså. Nej, men det er det. Men der er jo folk, der er sådan der, som helt klart vil tænke om der sådan, hvorfor... Hvorfor... Nu lægger du video op på Facebook, hvor du snakker, hvad sætter du derind? Ja. Hvad fanden? 5 minutter. Der er sikkert folk, der vil tænke, ja, hvem gider lytte på dig? Og nu af, hvem tror du er? Måske du lige skulle lade den være i 2 minutter i stedet for 3,5. Ja, præcis, du ved. Men hvorfor tror du, at folk de har den slags tanker, du ved? Hvorfor har vi behov for at tænke sådan om andre? Og sige, du ved, nå, nu. Nu rejser jeg fandme et eller andet sted hen. Ja, det er fint, du ved. Hvorfor har vi? Jeg tror, at det bunder grund, det bunder i andre folks usikkerhed på sig selv. Og det bunder i noget jalousi, og det bunder i, at man egentlig gerne vil ture at gøre det, som jeg gør. Og på den måde, så får man måske lidt ondt i røven over, at jeg så bare åbner mig så meget op omkring det. Fordi at det er så uvant, at man åbner sig op på den her måde. Og laver en blog. Og ligesom filmer sig selv og sin proces. Og viser, at man er omsorgsfuld. Og at man er følsom. Og viser, at man er mere end en skide op gennem. Altså det, og jeg tror, at det er måske også, fordi folk de er sådan lidt forvirret over, at det er så anderledes, at man gør noget andet. Folk de er jo meget sådan tryghedsmennesker, og det er sådan, det er. Jeg skal bare have mine babybilleder på Facebook, og jeg skal have mine opdateringer hver gang, hvor de bliver i et forhold. Og så bumme lige pludselig, så kommer der en eller anden vlog omkring at følge sin drøm og sige, se mig, ikke også? Men jeg tror meget, den handler om det her, som du også sagde til at starte med, om den her usikkerhed, fordi jeg har selv mærket efter på det der, sådan, jeg har både stillet spørgsmål ved det, men også ved mig selv. Jeg ved, at hvis jeg ser et opslag, lad os sige et eller andet vildt, du ved, at der er en, der har startet en vild kanal, hvor at han et eller andet, du ved, jeg har ikke et godt eksempel, sådan, lad os sige, at der er et eller andet, der laver en mega fed video, og den får bare en million visninger.
fordi at han lige var på en ferie og havde en drone eller noget. Ja. Og han blev bare hyldet, og alle medierne skriver om ham og sådan noget. Lad os sige det som eksempel. Hvis jeg får en følelse af, eller hvis jeg bare tænker, jamen han er ikke engang særlig god, eller et eller andet i den stil, du ved, eller den er ikke særlig fed, eller han var bare heldig, eller han var bare på en... Hvis jeg bare får en eller anden lille snært af det der, så ved jeg, der er noget inde i mig, som jeg skal arbejde med. Ja. Så jeg er virkelig begyndt på det der, du ved, jeg fanger mig selv i det sådan, hvor jeg bare sådan, hvorfor tænker du sådan der, du ved? Fordi det andet, jeg tror helt klart, at hvis du får, hvis du har et behov for at sige, hvor kæft hun er klam hende der, eller et eller andet sted, hvis du har et behov for at sige til nogen sådan, der er succes, eller nogen, der går efter noget sådan, jeg tror, hvor hun er, hvis du bare nu påstår hun det fucking tredje quote, altså. Ja, jeg tror du bare, du er Oprah. Ja, tror, ja. Hvis du har et behov for at tænke det, så skal man nok kigge lidt ind. Så skal du virkelig kigge ind, fordi så tror jeg, at han sidder noget der. Ja. Jamen det tror jeg helt sikkert. Det ved jeg med mig selv sådan, du ved. Jeg fanger mig selv, hvis den tanke kommer. Mm-hmm. Men for det meste, så tænker jeg bare, jamen fedt for dig. Fedt for dig. Gid på mig. Men jeg vil også sige, at man har så meget selvindsigt, at man ved, Katrine, den tanke der, den var satme ikke. Den var ikke i orden. Altså, det handler for mig meget om en selvindsigt. Mm. Og at man kan finde ud af og sådan at sige, her der har jeg nogle svagheder, som jeg skal arbejde på, og her der kan jeg... Og her har jeg virkelig nogle positive egenskaber. Altså det er virkelig med at kunne se, hvordan kan jeg udvikle mig, og hvordan skal jeg ændre på mit mindset. Mm. Men også, jeg ved ikke lige, hvordan jeg kommer ind på det her, men... Ja, bare kør det. Ja, men også det der med, at man bruger alt for meget tid og tanker på negative ting, man bruger... Især også, altså, hvor man er opvokset i en lille by, man bruger rigtig meget tid på at snakke omkring andre og dømme andre og fortælle omkring, jamen, hvad er det for noget tøj, hun går i, og nu har hun startet sin egen blog, i stedet for bare at tænke, fuck, fedt, hun har startet sin egen blog, altså, prøv nu lige at se, hvordan at hun virkelig åbner sig og gør noget, som hun har i sinde. Eller prøv nu at se, hvordan hun har klippet sit hår, fordi at hun tænker, at det kunne være fedt. Altså, du ved, hvorfor skal folk være så negativ og bruge så ekstremt lang tid på at bruge den negativitet, i stedet for at dreje den til noget positivt, og så bare sige, okay, videre, fokusere på mit eget. Fokusere på min egen succes, i stedet for bare hele tiden at gå og gnide i såret for noget, som der er så ligegyldigt. Altså, som hvad for noget tøj en anden person har på. Eller hvor mange billeder en anden person poster på Instagram, fordi hun følger sin drøm. Altså fordi det hele, al den negativitet, det skal man bare prøve på at ændre. Det synes jeg virkelig, det har... og det har man jo også selv skulle lære. Altså man har sgu også selv været bitter og været sur, men det er igen også bare noget, der bunder ud i, at man selv er usikker. Altså, og at man selv ikke... Altså, jeg synes, man skulle hæve sig over det der. Hæve sig over det at fokusere på sit eget sted, for at tænke så meget over, hvad andre folk de laver og tænker. Men hvordan gør man det? Hvordan man gør det? Guruen med sit tæt. Guruen! Hvordan gør man det? Du ved, altså, er det bare en dansk kultur, eller hvad? Altså, alle kan jo tænke sådan, men er det en dansk kultur, det her netop, du siger med jantelov og sådan noget? Du skal ikke tro, du er noget af det. Det jeg synes, janteloven synes jeg er noget forfærdeligt noget, og det skal vi ikke komme ind på nu. Nej. Men du ved, Er det bare noget, der ligger i os danskere, at du skal ikke tro, du er noget? Og hvis vi ser en, der får succes, så... Du ved, hvem tror du, du er? Nu bruger han alle pengene på. Man kan ikke unde nogen noget godt. Man vil gerne have folk, de får succes, men de må ikke have lige så meget succes som en selv. Altså, det er sådan, jeg i hvert fald har oplevet mange gange, at tingene er. Og jeg ved ikke, om det er bare noget, der er dansk, eller om det er også sådan, om det sker i andre. Jeg ved bare for mig sådan, at hvis jeg fanger mig selv i en negativ tanke, så er det fordi, der er noget i den, du ved. Hvis jeg kigger på et eller andet, og jeg får et eller andet negativ tanke, jamen, så bliver jeg nødt til at kigge ind af. Ja. Fordi jeg er meget positiv omkring alting, og jeg vil altid gerne hjælpe folk. Men hvis jeg lige pludselig fanger mig i at kritisere et eller andet, på grund af et eller andet, jamen, så er der et eller andet i det, du ved. Så er der et eller andet. Jeg gerne ville, eller du ved et eller andet sådan. Der er noget, jeg kan spejle mig i,
som ikke er det, jeg gerne vil have. Ja. Eller som ikke er det, jeg har. Ja. Ja. Men jeg synes, det er mærkeligt, hvorfor man ikke bare booster mere til folk sådan, og bare skriver, fuck, hvor er det fedt, du gør det der. Ja. Pisse fedt citat, det altså, der. Men jeg tror også, at det er fordi, at man skal være... Man skal selv være i et state of mind, hvor man tænker, at man skal have en positiv indflydelse på andre. For jeg tror også, det er igen det der med, hvis man er i den der, at man føler, man sidder fast, og at man egentlig har en drøm, så kan man sgu godt rende rundt og være sådan, altså være lidt bitter over og misundelig over at se andre, der ligesom gør deres for at opnå succes. Og at man stadigvæk føler, at man selv sidder i det der mellemstadie imellem, jamen jeg vil egentlig gerne gøre noget, men jeg tør ikke tage skridtet. At det er der, hvor man, hvor man begynder at være negativ omkring folk, som der gør det, på grund af det misundelse der. Og jeg ved ikke, om det er bare en dansk mentalitet, eller om det er noget, der er meget generelt. Det kunne jeg da godt forestille mig, at det kun er i Danmark. Det er jo ikke noget, vi siger højt. Det er jo ikke det, vi siger højt. Og netop også, altså, hvis man tænker over, altså, hvordan folk snakker på nettet og sådan noget, der er også virkelig mange, der er grusomme og sådan noget. Ja. Og jeg har også tænkt det der med folk, der mobber hinanden på Facebook, og folk, der skriver det ene eller andet, sådan, hvor jeg tit tænker sådan, det vil du aldrig sige i virkeligheden. Sådan. Mm-hmm. Også ligesom med det her ting, vi tænker, sådan, at vil du kunne sige det i virkeligheden til en person, sådan, du ved? Sådan, ja. Jeg synes sagt med, at du er en idiot, du ved, sådan, hvorfor? Fordi sådan der... Det er sådan en bagens skærm. Jamen det er det, og altså, jeg synes det, ja. Det er noget mærkeligt noget, at det skal være sådan, og jeg synes det er synd, fordi der er så mange, jeg tror der er så mange talenter, der er så meget kreativitet, og der er så mange drømme rundt omkring, som bare ikke bliver til en skid, fordi for det første fordi folk er bange for fejl, og for det andet fordi folk er bange for, hvad folk tænker om. Mm. Og det er alt sammen noget, man stiller på sig selv. Altså, man har ikke engang taget skridtet, før man har fundet tusind ting, der kan gå galt, eller folk, de synes, jeg er for meget, eller alt det her, Altså, det jeg synes, at der var en rigtig god øvelse dengang, hvor jeg stod der og tænkte, skal jeg gøre det her? Det er at skrive ned alle de ting, der kan gå galt. Og så kigge på hver enkelt og så sige, okay, hvis det så er, at jeg ikke får et arbejde, og jeg er helt broke, så har jeg altid en sikkerhedsnet i Danmark, hvor jeg kan få min far til at... eller mor, eller nogen til at sponsorere en flybillet hjem. Og så må jeg i hvert tilfælde gå på dagpenge hjem i Danmark. Men hvad er det så galt? Så kan jeg bo hjemme med forældre. Jamen er det så galt? Altså, hvorfor man ikke virkelig går ned i, hvad er det, der kan gå galt, og er det overhovedet galt? Altså. Så du laver en liste over ting, der kan gå galt, og så kigger du på dem og siger, okay, men det er det. Ja, og så tænker man bare det sidste, der er jo ikke noget, der kan gå galt. Der er intet at tabe i det her. Jamen, tusind tak for den her snak, og tak fordi du lader mig få på din fine blog. Ja. Det var super fedt. Det var hyggeligt. Ja. Det var, at vi kom ind på nogle rigtig gode ting. Det synes jeg. Og jeg håber, at der er nogen, om ikke en, der kan bruge det her råd. Så længe der bare er en, der er god udfølge sin drøm, så er jeg god. Præcis. Så det håber jeg. Det er helt så det håber vi. Ja. Tak fordi I så med. Tak for snart.